Velkommen til en billedkavalkade med et udsnit fra Biblioteksforbundets virke gennem alle årene. Fremsynede politikere og biblioteksfolk indså efter kommunesammenlægningen i 1970 fordelene ved et større og mere slagkraftigt biblioteksvæsen, der dengang kunne samle de tre nye store kommuner, Blåbjerg, Blåvandshuk og Varde. En idé, der i høj grad har vist sin berettigelse gennem alle årene. I spidsen for etableringen stod borgmester Christen Nielsen og stadsbibliotekar Ole Rand Jørgensen. Biblioteksforbundets struktur fra 1973. Der var 11 faste betjeningssteder og 22 bogbusholdepladser. I forbundets første år, 1973-74, udlånte bibliotekerne 288.000 bøger, et tal, der næsten er fordoblet til 560.000 udlån. Bogbussen har i høj grad været med til at kitte forbundet sammen. Den orange bogbus blev leveret i 1973. Fra starten var den en succes. Bogbussen udlånte den første måned 12.400 bøger. Trængsel i bogbussen på premieredagen i orden. Den blå bogbus, senere kaldet Bogekspressen, blev sat i drift i 1986. Efter 13 år havde den gamle Ford udtjent sin værnepligt og blev erstattet af en Volvo. Den skulle kunne holde dobbelt så længe. Allehelgens aften markeres med roelygteproduktion i bogbussen i Miles. Bogbussen blev i 2002 udsmykket af den dansk-finske kunstner Seppo Mäkinen. Projektet blev støttet af Statens Kunstfond. Seppo Mäkinen fortæller om udsmykningen, der er inspireret af vestjyske folkesagn og landskabet omkring os. Fernisering. I Nørre Nebel var der bogbusfernisering med taler af blandt andet formand for Børne- og Kulturudvalget Bent Poulsen. I Oksbøl blev formand for Kulturudvalget Anna-Grete Christensen velkommen. Seppo Mäkinen lytter til de mange taler. Hovedbiblioteket på Lundvej. Varde biblioteksbygning fra 1941, samlingspunkt for forbundets virke fra 1973 til 1982. Der blev efterhånden så trængt, at kravet til bibliotekspersonalet var slank, smidig figur og med udpræget evne til at sno sig, ifølge tidligere biblioteksformand Kirsten Ostenfeldt. Rejsegilde i 1982 på Hovedbiblioteket i Varde, fint placeret ved torvet. Borgmester Christen Nielsen og stadsbibliotekar Ole Rand Jørgensen tager stolt imod gæsterne. Indgangspartiet fra torvet. Biblioteket blev sammenbygget med Varde Kommunes gamle administrationsbygning. Udlånene steg straks med over 25%. Bibliotekstorvet med Erik Heides vandkunst. Kunstværket blev indviet i 1983. Trængsel er der ofte på biblioteket. Her er arkaden næsten lukket af cykler. Bibliotekerne i Oksbøl, Nørre Nebel og Ovtrup har været faste betjeningssteder siden forbundets start. I Nørre Nebel er biblioteket i 1989 flyttet til Kulturhuset, den tidligere kommunale administrationsbygning, og biblioteket i Ovtrup flytter i år til selvstændige lokaler på skolen. Bibliotekets dag i 1987 blev fejret med 65 forskellige arrangementer i hele forbundet. Country Lise gav koncert ved bogbussen i Billum. På Varde Bibliotek tiltrak motorcykeludstillingen både store og små. Børnebiblioteket som oplevelsesrum. Igennem årene har alle biblioteker i forbundet afviklet mange børnearrangementer. Samarbejdet med andre børneinstitutioner blev udbygget fra år 2000 til nu at være børnekulturelle samråd, hvor biblioteket er tovholder. Kunst og kultur i tide. Et projekt, der afviklede 69 arrangementer for børn i 2006 i samarbejde med blandt andet Statens Museum for Kunst, Kunstmuseet Aros og den Kongelige Balletskole. Det er vigtigt, at børn i tide møder alle kunstarter, så de bliver i stand til at træffe egne kulturelle valg. Lydavisen er siden starten i 1984 udkommet hver uge til 60-70 abonnenter med lokale nyheder fra de 3 forbundskommuner. I aktion ses avisens første redaktør, bibliotekar Kim Manø. Nyhederne klippes fra Jyske Vestkysten, Ugeavisen for Varde og Omegn, Vesterhavsposten, Busdækken samt offentlig information fra de 3 kommuners forvaltninger. Søndagsåbent blev indført på Varde Bibliotek i 1991 som det første bibliotek i Jylland. Borgmester Betty Carstensen bød velkommen til Søndagsbiblioteket og en række søndagsarrangementer. Forfatteren Johannes Møllehave trak sammen med Poul Ørum, Troels Kløvedal og Erik Aalbæk Jensen fulde huse.
Efter 15 år er det stadig en succes at holde åben, når brugerne har tid til at benytte biblioteket. Musikbiblioteket genåbnede i 1993 efter 15 års pause, nu med CD'er sammen med LP-pladerne. Borgmester Betty Carstensen indviede musikbiblioteket. Vi udlåner i dag ca. 72.000 musik-CD'er om året. Biblioteksforbundet fik, som de første i 1996, den fornemme bibliotekspris for at vise inspirerende og kvalificeret biblioteksbetjening i landets mindre kommuner. Borgmester Kai Nielsen og stadsbibliotekar Morten Kisby beundrer plaketten ved indgangen til Varde Bibliotek. Salg af kasserede bøger blev lovligt. Siden 1990 er bibliotekets årlige udsalg af kasserede bøger skabt kø på første dagen. Der er bogsalg i bibliotekerne i Varde, Oksbøl og Nørre Nebel. Trængsel i Varde Biblioteks forhal. Der sælges årligt for 75.000 kroner, der benyttes til indkøb af nye materialer. Handicapvenlige fordøre på Varde Bibliotek blev indviet af formanden for Biblioteksforbundet Lisbeth Rosendahl i 2005. Til stor glæde for benyttere af kørestole, rollatorer og barnevogne. Internet blev indviet i 1996 på alle biblioteker. Næstformand i Forbundsstyrelsen Sten Nielsen klippede snoren i Oksbøl. Formanden for Familie- og Helseudvalget Inga Thisted Knudsen åbnede i Nørre Nebel. I dag stiller Biblioteksforbundet 45 internetadgange til rådighed for vores brugere. Bibliotekets hjemmeside gik i luften i slutningen af 1996. I 2005 fik hjemmesiden den højeste score i konkurrencen Bedst på nettet for offentlige hjemmesider. Hjemmesiden bliver meget benyttet. I dag er der hvert år ca. 400.000 besøgende, der foretager 5 millioner opslag på siderne. Forfattertræf på nettet. 4 vestjyske forfattere kunne fra år 2000 findes på forfatternet.dk. Ved præsentationen af siden deltog forfatterne Hans Tyrstrup, Niels Krukov og Thyge Clausen sammen med redaktøren fra Varde Bibliotek, bibliotekar Åse Otto. Litteratur på nettet. Her præsenteres Børnebibliotekets anmelderklub, der anmelder bøger på anmelderklub.dk. I voksenafdelingen bidrager personalet med anbefalinger til litteraturmagasinet Litteratursiden.dk og musikanmeldelser i musikbiblioteket.dk. Bibliotekar Åse Otto er leder af læseklubben Blandede Bolsjer, der er for vestjyder med bred læsesmag. Selvbetjening, bestil og hent bliver flittigt benyttet i dagens bibliotek. Vi modtager ca. 100 elektroniske bestillinger om dagen. Lånerne tager selv deres bestillinger, når vi har fundet dem frem til afhentning. Selvbetjening ved udlån og afleveringer er en succes. Over 80% af brugerne benytter selvbetjening. Det har aflastet personalet for mange tunge løft, og vi kan bruge mere tid til at vejlede lånerne i deres søgning efter informationer og oplevelser, samt give nye tilbud. Nyt logo i 2002. Det kan ses som overgangen fra de fysiske bøger til virtuelle medier, der flyver som elektroniske informationer gennem luften. Desuden kan det ses som de bygninger, der udgør biblioteket, hvorfra viden, underholdning og kultur strømmer ud i den omgivende verden. Farvel og tak til Biblioteksforbundet. Vi glæder os til at byde velkommen til et nyt og større biblioteksvæsen fra 1. januar 2007.